Jeg synes, måden vi behandler de dyr, vi spiser, det synes jeg ikke er okay. Det synes jeg, vi skal blive bedre til. Ja. Jeg tror ikke, man kan vente. Jeg tror, det er jo os, som du også selv... Det er jo os, der skal gøre noget. Hvem har du fulgt? Hvilket, jeg har fulgt en, der hedder Ida, og det er inden for pædagogik. Nå, spændende. Ja. Okay. Ja, jeg hedder Cornelius Spike, og jeg læser engelsk og filosofi herude. Er du klar? Første spørgsmål. Okay. Lad os sige, en af de personer, der går forbi her. Lad os sige, jeg gik over og slog dem i hovedet. Ja. Og det fik jeg glæde af. Vil du synes, det var okay? Nej. Okay. Nej, det synes jeg ikke. Vil det være forkert for mig at gå op til en person, der kommer forbi herude, og så slå dem i hovedet, hvis det nu gav mig en vis glæde? Ja, det vil jeg våge. Det vil være forkert, Det vil okay. være forkert. Okay. Lad os sige, i stedet for, det var en hund, der kom forbi. Jeg slog hunden, Ja. men fik glæde af det. Vil det være forkert? Det vil også være forkert. Ja. Ja, det vil jeg det er også også må påstå. Lad os sige, der lå en sten, og det var den, jeg sparkede til. Vil det være forkert? Nej, det synes jeg ikke. Nej, godt. Nej, det synes jeg er okay. Nej, Det synes jeg er okay. Og den sidste, hvis det var en gris, der kom gående, og jeg slog den, vil det være forkert? Ja, det synes jeg også vil være Okay. forkert. Ja, det synes jeg også, det vil. Okay. Vi har Ja. menneske, hund, gris. Og så har vi en sten. Hvad er ligesom forskellen på de to, som gør, at du sagde, det ene er forkert, det andet er ikke forkert? Altså jeg vil sige, med mennesket og dyrene, at det ligesom at de er levende væsener. Levende væsener? Og de ligesom har, at de har en form for følelser af alle sammen, så de kan mærke det, hvorpå at stenen ikke kan mærke det på samme måde. En form for bevidsthed. Bevidsthed. Ja, altså jeg vil sige, mennesker, hunde og grise har det til fælles, at dels kan de mærke smerte, og de er bevidste om deres omgivelser og deres eksistens. Okay, ja. Spiser du selv nogle dyr, for eksempel grise, køer? Jeg spiser Alt? Mælk, æg, det hele? Yes. Okay. Ja, jeg er ikke vegetar eller veganer. Jeg Nej, spiser det hele. og det hele? Ja. Alt sammen? Ja. Okay. Og tror du, ligesom de dyr, undergår de noget smerte, som er lige med eller større end at blive slået i hovedet, når du i det, at de skal spises? Ja, altså Det gør de. de bliver jo slået ihjel, så det vil jeg sige. Okay. Ja. Altså jeg vil sige, ved høns er der jo ligesom, kan man sige, buræg, så altså hønsene bliver spærret meget tæt sammen, hvilket ikke er så godt, og måske godt, ikke det samme som at blive slået, men stadig en form for, ikke tortur, men hvad siger man, ikke så hensigtsmæssigt. Ja, så de lider i hvert fald af det der med at blive spærret inde. Ja, og ligesom være for tætte. Så kan man sige, der er forskel på, hvad siger man, frilans, og så det her med... Ja. Ja. Og nu nævner du æg, Ja. for eksempel. Lad os fokusere på æg. De høns, der skal lægge æggene, hvor meget smerte gennemgår de, hvis vi skal tage fra 0 og så til 10? 10 er værst, 0 er ingenting. Hvor meget smerte? Okay. Eller ikke smerte, eller sådan lidelse, eller sådan generelt. Ja, jeg tænker, burhøns... måske en 4. 4? Det er jo ikke sådan mega slemt, det er jo ikke fordi, at de bliver tortureret, men altså, det er jo stadig, den burde jo være på 0. Ja. Så, Og hvad vil du sige med frilans? frilans, det vil jeg sige, altså 0. 0? Hvis de har fine pladser, ligesom, så vil jeg sige 0. Okay. Jeg tror, jeg vil skelne mellem konventionelt og økologisk landbrug, men jeg vil sige, de ligger nok på en 7-8. Altså, det er ikke tortur, de bliver jo aflivet, men de dør, så jeg vil sige en 7-8 stykker. Ja, vil jeg nok sige. 7-8 stykker. Er det så for økologi, eller er det for konventionel? Er konventionel værre, eller? Ja, jeg synes, der er en proces, inden de dør i konventionelt landbrug, som må være ret forfærdelig, hvor de bliver fragtet i nogle lastbiler, og de kommer ind i nogle slagterhuse, hvor forholdene er så ringe, så det nærmer sig for mig tortur. Så de nærmer sig måske lidt mere end 10'er, men økologisk vil jeg give en 7-8. 7-8, okay. Må jeg prøve at forklare dig lidt om den ægindustri? Ja, det må du gøre. Ved du, hvordan, for eksempel, lad os tage grise, ved du, hvordan de bliver slagtet i Danmark? Nej, altså sådan, selve processen er jeg ikke så bevidst om. Vi har de her steder, der bliver lagt æg. Ja. De kylling, eller de høns, der lægger æg, det er jo høns. Kvindehøns, ikke? Ja. Hvad tror du, der sker med hannerne? Hvorfor er der ikke nogen hanner? Hvor er de henne? Jeg tror, at jeg tror, de bliver slagtet. Ja?
Ja, måske. Har du nogensinde tænkt over det? Nej, det har jeg faktisk ikke sådan rigtigt. Altså, jeg tænker, at der er mange flere hunder, der overlever i længere tid, fordi at de lægger æg. Ja. Og så måske bliver slagtet til sidst. Og hvis jeg nu sagde, det er faktisk ikke, når de er store nok. Det, der sker, når der kommer nye høns og haner, så bliver de sorteret efter, hvilket køn de har. Ja. Og så de ligesom hanekyllinger, de mandlige, eller hvad skal man sige, kyllinger, de bliver kørt ned, så bliver de gasset. På dag 1, at de er født. Så det man egentlig gør, grisen de kommer ind i sådan altså de kommer hen på slagteriet, bliver fragtet derhen, så kommer de ind i sådan en lille båre, hvor de bliver hejst ned i noget CO2-gas. Ja, okay. Og det gas, det reagerer ligesom med deres væv, så det kommer sådan ind i deres øjne, og så bliver det til sådan en syre. Så de får faktisk ætset øjnene. Okay. Når du indånder CO2, så kan du selvfølgelig ikke få vejret. Ja, så de bliver lige så stille kvalt ihjel. Ja. Okay? Ja. Du kigger på den her hanekylling, og vi lader som en verden, hvor dyr kan tale. Ja. Du kigger på den her hanekylling, der er på vej ned at blive gasset, og den spørger dig, hvorfor er det, du gasser mig? Ja. Hvad vil du sige til den? Hvis jeg skulle rationalisere, hvorfor jeg dræber grisen. Ja, den spørger dig direkte. Så vil det jo være for at få næring, altså for at få mad. For næring? Ja. Kan man få næring uden at spise dyr? Ja, sagtens. Det kan man sagtens? Ja. Så er det en fair retfærdiggørelse over for den gris? Ja, det synes jeg, det er. Det synes du, det er? Ja. Og jeg vil gerne prøve at forsvare det. Ja, men helt sikkert. Jeg tror, jeg vil svare, det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Jeg tror, jeg vil føle, at jeg føler, at det er sådan lidt spild af sådan ressourcer på en eller anden måde. Fordi at den her hankylling kunne jo i princippet have overlevet, skulle selvfølgelig have noget foder. Altså ligesom, så det ville jo selvfølgelig også kræve noget. Men man ville kunne spise dem senere hen. Jeg vil sige, for det første så kommer det nok også an på, sådan, hvad mit syn på naturen er generelt, og hvad mit syn på dyr er generelt. Jeg synes, den samme eksistens, vi har med natur og dyr på den her planet, den retfærdiggør at slå hinanden ihjel for føde og næring, så længe man bruger det til noget. Ja. Og så længe man gør det på en okay og en etisk måde, så synes jeg, det er okay, faktisk. Tror du, den hanekylling der vil acceptere det svar, at vi burde egentlig vente til du står nok, og så slagter? Nej, det tror jeg tror bare, at den vil have lov til at leve i år. Ja. Jeg vil sige, jeg synes, vi skal gøre det på en nogenlunde måde. Og der vil jeg så sige, nu efter at have hørt dig fortælle, hvordan man gør det, og det mente jeg egentlig også inden, at man kan godt gribe det an på bedre måder, end vi gør. Jeg synes, måden vi behandler de dyr, vi spiser, synes jeg ikke er okay. Det synes jeg, vi skal blive bedre til. Ja. Så det er noget med, den måde, vi gør det nu, er måske ikke så god. Ja. Hvis nu vi ændrede en måde, så dyrene ikke led så meget, eller led overhovedet, når de blev slået ihjel, så vil det være godt, eller vil det være bedre, eller vil det være godt? Altså, det ville være bedre, tror jeg. Men ikke godt. Altså, vil det være bedre ikke bare at lade være? Altså, det er et svært spørgsmål. Ja, men tag dig god tid. Ja, men det er jo fordi, man gerne vil skaffe meget kød, fordi man skal spise meget kød. Så hvis alle spiser lidt mindre kød, og man ligesom ville kunne opdrætte de her dyr på langsommere, men også mere hensigtsmæssigt for dem jo så, at de ligesom og jeg synes det er okay at dræbe dem, så de ikke dør af alderdom, men heller ikke gasse dem som små kyllinger. Nej, okay. Lad os lade som om aliens er kommet til jorden. Ja. Og de opdrætter også mennesker til at spise. Du kigger på en alien og siger, hvorfor er det, du dræber mig? Ja. Den siger, ja, det ved jeg egentlig ikke. Vi burde nok gøre det på en bedre måde. Ja. Vi ændrer det, så vi gør det på en bedre måde. Vi lader dig ikke lige dø af alderdom, men du får lov at leve lidt længere. Ja. Vil du acceptere det fra den alien? Det ved jeg ikke, om jeg vil. Jeg tænker, at jeg vil jo selvfølgelig bare have lov til at leve frit. Ja. Den alien siger, ved du hvad, det er desværre bare sådan naturen er. Vil du acceptere det?
hvis den brugte mig til noget, altså hvis vi var føde for aliens, ligesom svin er for os, så vil jeg have meget mere forståelse for det, end hvis de slår os ihjel for sporten eller for sjov skyld, tror jeg. Ja, det tror jeg, ja. Ligesom i starten af samtalen, så talte vi om, det var ikke okay at gå op og slå en gris, selvom det gav dig glæde. Ja, selvom det gav mig glæde. Ja. Glæden er jo egentlig det formål, du får ved at slå den gris. Så kan det formål retfærdiggøre, at du slår den gris? Jeg tror, jeg vil skelne mellem personlig glæde og et formål i form af næring. Mm-hmm. Altså, jeg synes, der er noget ædelt i det at slå et dyr ihjel, og så bruge hele dyret til noget. At det indgår ligesom i en eller anden form for cyklus. Ja. Men jeg synes, det med meningsløs skade, og der vil argumentet nok være, at det ikke er meningsløst. Du får glæde ud af det, men der er så mange ting, man kan få glæde af, der ikke skader levende væsener. At jeg måske vil argumentere for, at det er meningsløst. Du kan bare søge glæde et andet sted, hvor du ikke går ondt på en gris. Har du lyst til at se en kort video? Nu har vi snakket om æggeproduktionen, om hvordan det sker. Det tager 1 minut. Jeg vil prøve at se så prøv lige holde den her. Men både konventionel og økologi, de ender alle sammen ligesom det samme sted. Ja. Og det er sådan slagteriet. Nu ser du det her, jeg forklarer dig om. Gas forud for slagtning. En metode, industrien påstår gør, at de sover roligt ind. Nu har du set den her video med forholdene. Hvad er dine følelser lige nu? Altså, man får det jo altid dårligt af at se sådan nogle videoer. Jeg tror faktisk, jeg har set en, der minder om før, fordi... jeg synes, at det er netop sådan, der er noget, altså ligesom i den der video, at man godt vil kunne stoppe med, synes jeg. Jeg synes, det er tydeligt, det er en meget industrialiseret proces. Altså det står de og gør hver dag 8-10 timer, og det er egentlig bare, det er et produkt for dem. Altså det er ikke noget levende. Altså han står bare, og så kører han lige 1000 svin igennem om dagen, ikke? Og der ryger måske også... Der ryger meget af det menneskelige også, at når man står og kigger på det udefra, så ser det jo helt vildt ud, at man kan behandle levende væsener på den der måde og være sådan så ligeglad med, at det er noget levende. Men jeg synes også, det er svært, fordi det er jo også det der med, at jamen, når du har en industri, hvor du skaber kød, så er du jo nødt til at have nogen, der står og arbejder i den industri hver dag. Og hvordan fanden har man nogen, der står og arbejder i den hver dag, uden at de bliver følelseskolde over for det? Altså, det bliver de næsten nødt til at være. Ja, det bliver de jo nødt til at være. Han kan jo ikke stå og være ked af det hver dag, så jeg tror også, det er sådan lidt af en form for selvforsvar, at de bliver så kolde. Men det er hårdt at se. Nu har jeg selv en onkel, der har et par høns, altså på en gård og sådan noget, og de bliver jo behandlet meget bedre, end man ser i videoen. Ja. Og det er jo også bare, og så ligger de et par af, og dem kan man så bruge og sådan noget. Så på den måde, der synes jeg faktisk, det er en vild hensigtsmæssig måde at gøre det på, fordi at det ligesom, det skader ikke nogen. Nej. Altså, hønsene får gode foder, og jo, selvfølgelig skal de slagtes på et tidspunkt og sådan noget, men de bliver behandlet godt. Og det tror jeg bare er vigtigst for mig. Nu siger du, altså man burde gøre det på en hensigtsmæssig måde. Synes du, der er en hensigtsmæssig måde at dræbe et dyr, som ikke vil dø? Det var også et godt spørgsmål. Nej, det tror jeg faktisk måske ikke, jeg synes. Men igen, jeg tror, at det er fordi, at man er vant til det i vores samfund. Hvis personer som os to, empatiske og velovervejede personer, der enten læser eller kommer til at læse på KU, hvis vi bliver ved at støtte det her, og vi ikke stopper med at støtte det, hvem venter vi så på? Ja, det er jo også et godt spørgsmål. Jeg tror ikke, man kan vente. Jeg tror, det er jo os, som du også selv... Det er jo os, der skal gøre noget.